Hej og velkommen til denne video om, hvordan man opretter en Active Floor bruger. Jeg starter med at klikke på brugere her ved siden. Så klikker jeg på plusset for at oprette en ny bruger. Og her skriver jeg min mail. Og lige nu skriver jeg bare en testmail og klikker afsend. For at se min bruger, ruller jeg ned i bunden og klikker på min bruger. Her kan jeg definere, hvilke indstillinger og rettigheder, der skal gøre sig gældende for min bruger. Lige nu klikker jeg på plusset på alle felter for at illustrere, hvad der sker. Herefter kan jeg se de felter, jeg har valgt, og nedenunder her se, hvad de forskellige felter betyder. Dermed kan man altså indstille sin bruger, så den opfylder ens krav til brugeren. Det var alt om oprettelse af en bruger i Active Floor. Tak fordi I så med.